Kan et 150 år gammelt maleri af et bøgetræ være et politisk udsagn? Det spørgsmål skal vi prøve at undersøge i dag. P.C. Skovgaard er en guldalderkunstner, som er værd at kigge nærmere på. Som vi kender det i dag, var man også i tiden optaget af tidens politiske debatter. Det kender vi fra i dag, hvor vi følger med i medierne. Men også for 150 år siden sad en kunstner og kæmpede for en ny forfatning. Hvad de færreste ved er, at han hedder P.C. Skovgaard, og var en af dem, som var med til at være bannerfører for indførelsen af demokrati i Danmark. P.C. Skovgaard holdt meget af at male i Danmark, han holdt meget af bøgetræer, og han holdt meget af at skrive. Og nu vil jeg læse et lille citat, et uddrag af et brev, og det kommer her. Jeg maler mest ved rundt forbi inde i skoven. Der er dejlige store træer, som både står enkeltvis, samler dem i fyldige grupper og tæt sammenhængende masser, af og til med udsigt mellem stammerne til den dejlige Neumdal. Det, der er mere, end der kan males, det er altså ligegyldigt, om andre lande har en endnu skønnere natur. Citat slut. Med andre ord, Danmark havde så rigeligt at byde på for en nationalt sindet maler som P.C. Skovgaard. P.C. Skovgaard har allerede sagt malet mest landskaber, men en gang imellem holdt han også af at konfrontere sig selv. Her han tegnede sig selv i 1839. Og det er en ung, akademiuddannet kunstner, vi ser. Han er både, kan man sige, betuttet ved situationen, kigger alvorligt ud mod os, og er samtidig undersøgende og registrerende i forhold til sine omgivelser. P.C. Skovgaard tilhørte den generation af malere, som de første herhjemme satte landskabsmaleriet på landkortet, sådan for alvor. For selvfølgelig havde der været landskabsmalere før P.C. Skovgaard, men hans generation er den første, som maler direkte og kun landskaber. I den forstand er P.C. Skovgaard en nærmere undersøgelse værd. P.C. Skovgaard var født og opvokset i Nordsjælland, hvor hans mor drev en lille bitte købmandshandel. Her ernærede de sig til dagen og til vejen, og det gjorde de sådan, som det nu bedst kunne hænge sammen. Det var ikke nogen familie af stor økonomisk formåen, men de klarede det, og P.C. Skovgaard viste ret tidligt talent for det kunstneriske. Så hans mor, som han sikkert har arvet talenterne fra, hun valgte at sende ham på Kunstakademiet. Kort tid efter han var færdig med akademiet, så drager han igen hjem til Vejby i Nordsjælland, hvor han var født og opvokset, og der maler han det her herlige lille billede, som I ser foran jer. Det vi kan se på billedet er meget typisk for den måde, man maler på omkring 1838-39, hvor billedet her er malet. Det forestiller en lille pige, som vi ser her, en ung kvinde, som står rygvendt til os, og som kigger ud over et vidtstrakt landskab. Det er det nordsjællandske landskab med skove, med vand, med vidtstrakte marker. Måske den unge kvinde, P.C. Skovgaards hjemmeboende søster Vilhelmine. I så fald er det kunstnerens nære oprindelse her, han skildrer for os. Men det er også mere end det, for det er også en ung kvinde, som står i det, som jeg tror er stensætningerne for en oldtidshøj. Hun står altså i ruinerne af noget, som er en lille bitte smule forfaldent, og som er ved at falde fra hinanden, men ikke desto mindre uigenkendeligt og meget tydeligt som et levn for oldtiden. Og det er ikke tilfældigt, at hun står der. Det må vi endelig ikke tro. Det, som man kan se, det er, at det jo for det første handler om, det er det nære, det kunstnerens nære miljø, det er hans hjemegn, men det så også i også hele landets oprindelse, som vi står foran. For det er jo netop oldtiden, som det handler om her, om at skabe en levende forbindelse, et levende kontinuum imellem oldtid og nutid. Og der mente man i tiden, at netop landbobefolkningen, som de står klædt her, var de bedste repræsentanter for en levende oldtid. Gennem dem fik vi så at sige en direkte livlinje tilbage til det, som det hele handlede om, nemlig Danmarks stolte fortid, hvor man mente, der eksisterede en form for demokratisk tradition. P.C. Skovgaard var som sagt ikke en mand af en velhavende familie, i hvert fald ikke hans nære familie. Men så var det jo meget heldigt, at han havde en onkel, som var anderledes godt økonomisk stillet, end han selv var. Det var nemlig morens halvbror, vekselmaleren H.C. Aggersborg, som gjorde det aldeles godt økonomisk og socialt og i mange andre henseender. Inde i København ejede han en stor lejlighed, hvor han boede, og han havde flere andre residenser. Han var den, som mere end nogen anden igennem tiden fungerede som mæcen for P.C. Skovgaard. Han støttede ham altså økonomisk, sørgede for, at han fik bestillingsopgaver og havde noget at se til på alle mulige måder. Så han er en vigtig central figur i forhold til at forstå P.C. Skovgaards kunstneriske udvikling.
Og han er da også ophavsmanden og bestilleren bag P.C. Skovgaards første hovedværk, den national-liberale trilogi, romantiske trilogi, som vi lige om lidt skal kigge meget nærmere på. Som sagt, så boede H.C. Aggersborg inde i København, hvor han havde en lejlighed. Men han var så heldig at være så velstillet, at han altså også havde en sommerdomicil. Og det er det, som man ser her, nemlig hans villa Aggersvile, som lå ude i Klassens Have på det, der dengang var det landligt beliggende Østerbro. Dengang det endnu ikke var indlemmet som en central del af København. Der holdt han til i sommermånederne, og om vinteren så foregik livet inde i København. Den 10. juli 1842 skulle vekselmaler H.C. Aggersborg giftes. Der skulle holde stort bryllup i det indre København, og i den forbindelse ønskede han sig en stor udsmykning, som skulle danne ramme omkring den festlige begivenhed. Skovgaard fik ikke mange måneder til at løse den opgave, og der var tale om stort anlagte malerier næsten i 1,5 x 1,5 meter størrelse, stort efter tidens standarder, og derfor inviterede han sin bedste ven, Johan Thomas Lundby, til at hjælpe sig med at male udsmykningen. Og det er Johan Thomas Lundby, vi ser her, forevigt af P.C. Skovgaard. I øvrigt et portræt, som er næsten identisk til Lundbys eget selvportræt, der hænger på Ny Carlsberg Glyptotek. Så det var altså de to, som sammen skulle sørge for at få lavet opgaven, løst opgaven bedst muligt, og lave den her store udsmykning, som skulle være færdig til brylluppet den 10. juli. Her ser vi en grundplan over lejligheden, blot taget med for at vise, hvordan rummet var situeret. Det er det største rum i lejligheden, det som man har hernede, dagligt talt bare kaldet salen. Hernede skulle udsmykningen hænge. Det var sådan, at man ville have gåsetårnet hængende i midten. På den anden side skulle Højrup Kirke ved Stevns Klint hænge, og herover der skulle vi have det sidste udsigt fra Frederiksborg Slot. Så det var den måde, at udsmykningen skulle fungere på, og midt i det her sommerklædte landskab, som der blev talt om, skulle gæsterne sidde. H.C. Aggersborgs lejlighed er interessant på mange måder. Vi har ikke bare udsmykningen med de store staffelimalerier, der skulle hænge på væggene. Lejligheden var samtidig udsmykket inden for den her neoklassiske stil, som var højeste mode blandt Københavns bedre og velstillede progressive borgerskab på det her tidspunkt. Siden 1700-tallet har man gravet ud i det sydlige Italien, og der er fundet en ny stil, som gik som en steppeild over Europa, og som var stærkt inspirerende for mange intellektuelle i det europæiske. Den stil når også til København, og den når også ind i Holmens Kanal 4 hos P.C. Skovgaards onkel. Og han lod sin lejlighed udsmykke i tidens neoantikke stil, det pompeianske her, hvor vi har farverne, som vi kender dem fra de italienske udgravninger, og vi har dekorerede væg- og dørfelter. Alt sammen i øvrigt foretaget af Lundby og Skovgaard i fællesskab. Det man dog kan bemærke, når man kigger på det, det er, at de gamle antikke groteske og udsmykninger, de her er udskiftet med den danske flora og fauna. Vi har altså her fået sådan et nationalt islet midt i al den her antikke udsmykningstradition og kunst. Som sagt, så fik de to unge kunstnere ikke specielt lang tid til at løse den her opgave. Faktisk så var der ikke mange måneder til at lave det. Og det gjorde, at de var noget hårdt spændt for. Og Lundby han skriver også i sin dagbog følgende. Nu er salen færdig hos Skovgaards onkel. I 3 dage har Skovgaard og jeg arbejdet anstrengt dernede. Men hvordan det lykkes, ved jeg ikke. Jeg vil ikke forsvare for mere end de ting, jeg har malet, der bliver slemme nok at forsvare for en streng dommer som højen. Som et hele har jeg ingen mening om den. Jeg synes dog, der er liv og lyst i behandlingen. Nu får vi høre, hvad folk vil sige. Her er vi altså kunstneren endelig færdig, og det har været et strengt arbejde, kan vi godt fornemme. Og det er virkelig gået derudad. Men han er meget godt tilfreds med resultatet. Og det forstår man meget godt, når man faktisk ser, hvad det var, der kom ud af det. Her har vi de 3 malerier, som skulle hænge inde i salen og danne ramme omkring brylluppet. Lundbys version i midten, de 2 andre enhændige Skovgaard-værker. Det, der er så fascinerende og betydningsfuldt ved de her malerier, det er, at de er en bestemt kombination af at være landskabsmalerier, og så er det samtidig også arkitekturprospekter. Der er altså en sammenkædning af nogle betydningsfulde steder, sites kunne man næsten sige på et moderne dansk i Danmark, og så det landskabet, som her er kædet sammen i en helhed. Og hvorfor ønskede de sig så overhovedet sådan en udsmykning til det indre København? Havde det ikke været mere passende måske med et par bymotiver eller noget andet? Nej, her er det typisk, at byens borgerskab, dem som flytter ind i byen, og som er det nye toneangivende borgerskab, ja, de ønsker sig en helt anden slags billeder. For dem var landskabsmaleriet det helt afgørende, centrale, det som de fokuserede al deres opmærksomhed på.
Og det skyldes formentlig, at vi har en ny klasse, som ikke længere var afhængig af landskabet, som det, hvor man så at sige, skulle tjene til dagen af vejen. Der var nogen her, som kunne have et frit, nydende og æstetisk blik på landskabet. Og det er typisk en udvikling, der sker i takt med, at byerne bliver større og større, og vi får egentlig metropoldannelser rundt omkring i Europa. Så sker der ganske enkelt det, at det nye byborgerskab foretrækker landskabsmaleriet. De var nemlig ikke afhængige af at skulle tjene til dagen af vejen, og afhængige af landskabet og naturens luner. De kunne faktisk bare nyde det, som det var, et æstetisk objekt. Så der på den måde er H.C. Aggersborg fuldstændig i tråd med tidens tendenser, som jo også kan føres tilbage til den franske filosof Rousseau og hans kampråb om, at vi alle skulle komme tilbage til naturen, hvor man han i øvrigt mente, at mennesket ville være lige stillet, hvis man fratog mennesket alle de fremskridt, som det havde været udsat for eller haft mulighed for at få til. Ja, hvis vi står og siger, skruede tiden tilbage, så vi alle sammen var tilbage i naturtilstanden, ja, så ville vi alle sammen være lige, og dermed ville alt ufred så at sige være ophævet. Så naturen forstås altså på det her tidspunkt som bærer af nogle demokratiske værdier. Og det er ganske afgørende for at forstå, hvorfor landskabsmaleriet bliver politisk investeret netop her omkring 1840. Det, som vi så ser, når vi kigger nærmere på udsmykningen, jamen det er en trefløjet udsmykning, som handler om, eller er, kan man sige, en erklæring, en hyldesterklæring til det danske landskab. Her er en sammenkædning af natur, historie og befolkning. Fuldstændig i tråd med Herders tanker om, hvordan nation og folk og sprog og historie hænger sammen på det her tidspunkt. Og det ligger jo også meget godt i forlængelse af, at nationalstaterne er under dannelse rundt omkring i Europa på det her tidspunkt. Og man har altså behov for at definere nogle grænser, som også adskiller os fra andre rundt omkring liggende naboer. Så der er nogle helt specifikke historiske årsager, som er interessant at kigge nærmere på. Hvis vi starter med at kigge på det første billede, som er tættest på mig, ja, så forestiller det jo Højerup Kirke, som ligger ude på Stevns Klint. Det var jo et sted, som var omgivet af en vis musik- og historiefortælling, og det hed så, at hver julenat flyttede kirken sig et hanefjed ind i landet. Som vi ved i dag, så holdt den historie ikke helt, fordi nu mangler koret, det er faktisk styrtet i vandet. Men da Skovgård var der i 1842, ja, der stod kirken intakt endnu og balanceret på kanten af klinten. Det, som man også kan undre sig over at kigge lidt nærmere på, når man ser på maleriet, det er, at det, som vi måske vil forvente, når vi hører titlen, vil være maleriets hovedelement, kirken, ja, det er faktisk skjult. Det har han gemt bag nogle højt opvoksede træer, og vi kan stort set ikke se den her kirke. Den ligger og putter sig herinde mellem de her høje træer og kirkegårdsmuren. Hvad der i stedet for er i fokus, er den store klint, som skærer sig skråt ind igennem billedet, og som så at sige udmåler landets geologiske historie. Her er det jo ikke bare den middelalderhistorie, som er i fokus. Nej, her er hele Danmarks fødselsattest så at sige stillet til skue. Vi har faktisk 65 millioner års geologiske aflejringer liggende her, og det er jo så at sige, det som landet er rundet af, det er altså Danmarks historie i den helt store fortælling, som Skovgård stiller skarpt på her. Han formår nu også yndefuldt, synes jeg, i hvert fald elegant, at binde den mere nære historie sammen med den store historie, ved stien, som slynger sig ned her, ender ned på stranden, hvor to bitte små mennesker står ved siden af robådene og udmåler menneskets liden eksistens i forhold til den store omgivende natur og historie rundt omkring. I midten her, der har vi så Johan Thomas Lundbys berømte billede, Gåsetårnet i Vordingborg. Han har faktisk aldrig selv set Gåsetårnet, men malet det på baggrund af den her skitse, som han fik af P.C. Skovgård, som han har lavet i 1841. Så det er altså ikke sådan, at han selv har været i Vordingborg og kigget nærmere på, hvad der faktisk var dernede. Nej, han har benyttet sig af vennens tegning, og som man kan fornemme, så er det sådan set også godt nok. Billedet er vældig velfungerende, selv uden kunstnerens direkte tilstedeværelse. Det man kan se, det er, at kunstneren jo her har stillet skarp på det eneste bevarede tårn for Valdemarernes forsvarsanlæg, som var bygget som et forsvarsværk mod venderne fra syd. Det er altså et forsvarsværk, som er bygget som sådan en form for politisk bolværk imod fare udefra. I den forbindelse er det selvfølgelig et interessant politisk udsagn, der ligger i billedet. For hvorfor ellers vælge at stille skarpt lige netop på det her motiv, der er så mange andre interessante rundt omkring? Det er selvfølgelig, fordi Gåsetårnet mere end noget andet var et symbol på kamp mod naboerne mod syd og mod de stridigheder, som landet var gerådet ud i forhold til de sydlige hertugdømmer og deres tilhørsforhold til Danmark.
Vi er jo også på et tidspunkt, hvor helstatstanken er under opløsning. Danmark har afgivet Norge nogle år tidligere, og i det hele taget så knager det i fugerne for de gamle styresystemer. Og i den optik så bliver Gåsetårnet selvfølgelig et oplagt politisk signal at sende. Han har da også lavet det, kan sige, knejse her på en lille top, som var det ikke strunk nok i sig selv, så har det fået lidt ekstra potens ved at blive løftet op på en bakke. Igen har I sådan den cirkelformede vej, der fører op til, og ved siden af her står også to bitte menneskeskikkelser, og igen at gøre dimensionerne klare for os. Gåsetårnet var et af de første sager, som man også fredningsbevaringsmæssigt interesserede sig for i Danmark. Det var nemlig sådan, at i 1807 grundlagde man Oldtidssagskommissionen, som havde til opgave at rejse rundt og undersøge bevaringstilstanden på landets oldtidsmonumenter. Og det stod grelt til mange steder, som vi kan se både hos Skovgård og hos andre. De var faktisk under afvikling. Og derfor så bliver Gåsetårnet også et af de første monumenter, som man freder herhjemme for at bevare det. Man var altså klar over dets betydning. Trilogien afsluttes herover af udsigt fra Frederiksborg Slot, som Skovgård selv har malet. Det er jo, så er vi lidt længere op i tid her ved det renaissanceslot, Christian den 4. gamle slot i Hillerød, som han har malet. Men det er et meget utraditionelt billede af Frederiksborg Slot. Almindeligvis så malede kunstner det lidt på afstand, hvor vi havde det, hvor vi har det i sin helhed. Måske kunne se mere tårne. Skovgård er gået anderledes til værks. Han har altså stillet sig ind midt i gården, nærmest lidt op på taget, og kigger over langs slotskirken ud mod landskabet. Han bruger så at sige slottet som sådan en katalysator for sit blik ud mod det danske landskab. Og igen så sker der sådan en meget smuk sammenbinding imellem kultur og natur med bøgeskoven, som står så smukt om i billedets baggrund, og to små personer, som nok er vanskelige at se her, vandrer på stien ind imellem træerne. Så vi får altså sådan en gnidningsløs sammenbinding af natur og kultur i det her maleri. Så det er altså det første sådan store nationalromantiske hovedværk, vi har herhjemme. Heldigvis var der tale om staffelimalerier, så de kunne tages ned, da lejligheden fraflyttes og befinder sig i dag på forskellige danske museer. Nu var P.C. Skovgaard ikke den første herhjemme, som interesserede sig for sammenkædning af billedkunst, maleri og politiske budskaber. Det har vi mange andre gode eksempler på, som her, bare et billede, jeg skal vise helt kort, hvor det er Jens Juel, som maler et fynsk motiv, og som er inspireret af tilstandene efter de store landboreformer. Så der er altså også andre, som så at sige formåede at kæde forestillingen om politiske tilstande sammen med et landskabsmaleri. Det eksisterer der faktisk en lang tradition for. Man kan jo tænke helt tilbage til Rådhuset i Siena i 1400-tallet, hvor vi også har freskerne, der forestiller det gode og det dårlige styre, fremstillet i landskabelig form. Så på den måde er Skovgård jo ikke den første, der gør det, men han er den første herhjemme, der gør det fuldstændig konsistent. Jens Juel hævdede, at han malede landskabsmalerier af lyst og i ledige stunder, men hans billeder investerede med mere politisk budskab end som så, og man må derfor formode, at de havde et større sigte end at bare være en fornøjelig fritidsbeskæftigelse. Men han er altså også med på holdet og en af de første, som er interesseret i at gøre det herhjemme og altså at undersøge landskabet i en politisk optik. Vi har mange forskellige ting, der peger retning af sammenkædning af billedkunst og politik på det her tidspunkt. En af de helt store byggerier, der foregår i København på det her tidspunkt, det er Thorvaldsens Museum. Han var jo just hjemvendt fra mange års ophold i Rom, og man fandt ud af, at man ville opføre et museum til hans ære. I den forbindelse så var det meget vigtigt for den kreds af borgere, der stod bag, at det adskilte sig tydeligt fra at være et byggeri, som kongehuset stod bag. Det skulle være tydeligt, at det var et byggeri, som var formet og taget initiativ til af befolkningen og de frie borgere. Og her har vi bare et citat af Marie Puggaard, som senere bliver gift med Orla Lehmann, hvordan hun skriver til Thorvaldsen, og jeg læser. Jeg behøver vel næppe fortælle dem, at deres museum gør en meget god figura. Det ser næsten grandiost ud med sin simple facade, der spejler sig i kanalen. I vinter, da kransen skulle sættes på bygningen, bandt moder en stor krans dertil, og havde den dristighed i vore oprørte tider at hænge en trikolorefane øverst på den. Vi andre søgte at afskrække med hovedvagten og tiltale, som vi hører til dagens orden. Men hun lovede nok at skulle forsvare sin fane, om det så var for kongen selv. Frihed i kunsten, mente hun, har Thorvaldsen indført. At den måtte bestå, må være vores fornemmeste atro, og hans museum skal stå frit for enhver forbindelse med slottet eller deslige. Så I kan fornemme
fornemmer tydeligt her, at der er altså også nogle helt klare politiske signaler i det her nye museumsbyggeri, som i øvrigt også hurtigt fik repræsentation af Skovgaard og hans kammerater i malerisamlingen. Skovgaards malerier kan virke forfriskende og nye i deres kompositionsform, men når man kigger nærmere efter, så bygger flere af dem faktisk på nogle kendte konventioner for landskabsmaleriet. Her er det igen et Jens Juel-maleri med udsigt mod søer ved Fredensborg Slot i baggrunden, og jeg skal bare kort fortælle ganske lidt om det. Det, som vi ser her, det er et klassisk maleri, som er bygget op som sådan en form for teaterscene, med to træer til hver side, der så at sige markerer sceneindgangen, og en gruppe kronvild, som står her i forgrunden. Hannen står op som en patriark og våger og kigger ud over det landskab, som hører kongehuset til, og det er sikkert dyr, som er frisat af kongen med henblik på jagt. I mellemgrunden der har bønderne lagt linned til blegning, der stiger røg op af skorstenen, og bønderne er i fuld gang med at forarbejde marken. Så der er altså en form for dristighed og arbejde i gang her. Anderledes, når vi når frem til Skovgaard, som maler et billede, som minder en hel del om, nemlig det her, hvor vi har udkigget ud over en sø i Nordsjælland, og hvor vi kan fornemme, at der er nogle meget enslydende komponenter. Vi har hjortene her, men her putter de sig ned. Vi ser dem ikke, de troner ikke på samme måde. Det er ikke kronvild, som det var før, i stedet for det små bitte hjorte. Og der er ikke noget kongeslot, som garanterer en forbindelse til den form for statsmagt. Nej, i stedet for så kigger vi ud over det blanke danske, eller den blanke danske skovsø og træerne, som sådan knejser rundt omkring. Så der sker altså en forskydning fra de her ting, elementer, som hører kongemagten og monarkiet til nogle helt andre elementer, som man kunne kalde mere demokratiske. Og i tiden så har vi også en filosof, der hedder Galip Merkel, der i 1801 skriver: "En republik er som en omhyggelig passet skov. En hver stamme stræber opad med al dens kraft, strækkende sine arme, så lange, så tykke er løv, så langt opad og nedad, som dens indre kraft tillader. Alt, hvad der er på sin rette plads, blomster. Alt, hvad der er sygt og defekt, dør." Det var meget dramatisk, men ikke desto mindre et meget smukt billede på, hvordan skoven i tiden blev opfattet som et billede på republikken og på det demokratiske. Da Skovgaard i 1855 vendte hjem fra sin store Europa-tur, fik han en bestilling af Martin Hammerich, der var rektor for Borgerdydskolen i København. Det billede, Hammerich ønskede sig, skulle forestille familiens godsbesiddelser ved Iselingen Skov og Iselingen Gods på Sydsjælland. Det billede er måske bedre end noget andet med til at besvare vores indledende spørgsmål, om et 150 år gammelt maleri af et bøgetræ overhovedet kan være politisk. Kigger man nærmere på maleriet her, så kan man hæfte sig ved, at der så at sige er et modsætningsforhold imellem de meget høje, strunke bøgetræer og det lille beskedne egetræ, vi ser over i siden. Egetræet havde gennem tiderne været kongemagtens træ mere end noget andet. Det var blevet brugt i mange sammenhænge omkring monarkiet, hvormod bøgetræet for alvor blev det træ, som borgerskabet og det nye demokratiske sindede borgerskab for alvor forbandt sig selv med. Så i den forstand så har vi her et maleri, som meget direkte handler om borgerskabets kamp, det demokratiske modsat monarkiet repræsenteret i egetræet herover. Det var ikke ukendte tanker i tiden. Også Steen Steensen Blicher var inde på noget af det samme, da han i 1841 holdt en af sine berømte himmelbjergtaler. Og der siger han: "Grøn er vårens festlige dragt, ungdommens farve, håbets og glædens. I våren grønnes de danske skove, marker og enge, så udfoldes sig nu som bøgens forårsløv, håbet om Danmarks foryngelse til kraftig folkeliv efter den lange, lange, kolde, kolde politiske vinter." Så med andre ord, så var der i tiden en udbredt forståelse for og opfattelse af, at skov, forår og det grønne netop symboliserede systemskiftet. Og i den forstand, så rammer Skovgaard lige præcis problemstillingen på kornet. Gennem tiden vedblev Skovgaard at interessere sig for de politiske forfatningskampe. Nok havde man forsikret grundloven i 1849, men den var jo ikke sikret mere, end der var mange problemer undervejs og mange angreb på de nye forfatningsmæssige rettigheder. I den anledning laver han den lille radering, eller litografi, som vi ser her, som han kalder for statsskibet. Her fanger han ironisk og humoristisk tidens politiske besvær og problemfyldte felter, og I kan netop se, hvordan her at både grundloven og arveloven og alle de andre grundlovssikrede rettigheder måske er ved at blive sat over bord. Så han havde altså også en mere humoristisk side, hvor han spidede tidens politiske problemfelter ganske overraskende og krast, som han gjorde det her.